Jeg valgte DTU, fordi at DTU har et fuldstændig fantastisk ry for at være skarpe og professionelle og fremme på beatet. I den verden, jeg er i, så har jeg både brug for at blive inspireret og blive klogere, men også at tabe ind i et mindset og en kultur, som jeg ikke kommer i til daglig. Det, der er fuldstændig fantastisk ved at være på den her uddannelse som social entreprenør, som jeg jo er, at jeg møder så mange andre entreprenører, som lever af at være eksperter i entreprenørskab. Det er fuldstændig fantastisk inspirerende, og jeg lærer så meget uden for det felt, uden for den industri, som jeg nu opererer i.